Arabiske pronomen, norsk forklaring. I denne lektion skal vi lære arabiske pronomen forklaret på norsk. Pronomen er ord, som erstatter navn eller substantiv. På norsk siger vi jeg, du, han, hun, vi. På arabisk kaldes pronomen al-damair. Lad os begynde med personlige pronomen i ental. Jeg hedder på arabisk Anna, Anna. Du til en mand hedder Anta, Anta. Du til en kvinde hedder Anti, Anti. Han hedder Hua, Hua. Hun hedder Hia, Hia. Nu går vi videre til pronomen i flertal. Vi hedder Nahnu, Nahnu. Det til mænd hedder Antum, Antum. Det til kvinder hedder Antuna, Antuna. Det mænd hedder Hum, Hum. Dem kvinder hedder Hunna, Hunna. Læg mærke til, at arabisk altid skiller mellem maskulin og feminin. Nå et vigtigt point. På arabisk er pronomen ofte skjult i verbet. For eksempel, aktubu. Aktubu betyder, jeg skriver. Du trænger ikke at sige Anna, fordi verbet allerede viser det. Til slut ser vi på ejendomspronomen. Boken min hedder Kitab, Kitabi. Boken hans hedder Kitabuhu, Kitabuhu. Boken hennes hedder Kitabuha, Kitabuha. Arabiske pronomen er mange, men når du forstår systemet, bliver de enkle. Tak for at du lærte arabisk med os.